Hvad gør man, når man synger i drengekor, og ens stemme pludselig går i overgang? Så det har de fundet en særlig god løsning på i det danske drengekor fra Hellerup. Her har de nemlig stiftet koret De Unge Drenge, som består af tidligere sangere fra drengekoret, hvis stemmer nu er gået i overgang. De er blevet teenagere, og så har de kastet deres kærlighed på barbershop-sange og på smægtende pop-arrangementer. Dem skal vi møde i det første julepostkort. De vil synge Shubiduas Den Himmelblå for os, og det gør de naturligvis på det sted, hvor Jesus blev født, på anden sal i Magasin du Nord. Se der den nye julemand, mund han har kleiner med. Han vinker til os fra sin renste spand, mens han flyver afsted. Jesus bliver født på anden sal i Magasin du Nord. Han griner, når du trykker på en fodpedal, siger goddag til sin mor. Nu er det jul, og træet tændes på ny. Nu er det jul i land og by. Samlet fra nær og fjern, synet er pyntet med vat. Og udenfor lyser den lille stjerne i en smuk julenat. Nu er det jul, og træet tændes på ny. Nu er det jul i land og by. Tændes på ny. Nu er det jul i land og by. Og Guds engle slår, blæser fest i båd og synger i skyen. Se der den nye julemand.